De var jo dybt involveret i bordeldrift og kriminalitet og menneskesmugling og prostitution og sådan noget. Så det var ikke altid, russerne var interesseret i at komme med i stedet, hvor vi gerne ville hen og kigge. Jeg søgte om at komme afsted og var afsted på et andet hold, tror jeg, der kom afsted. Det, der hedder Øst-Slavonien, det er over på grænsen mellem Kroatien og Serbien, hvor der var en enklave, som var besat af de serbiske oprørsstyrker ved Donausflod. Altså forsvaret, de var også til stede i Kroatien. I det område, jeg var, der var det en russisk militærbataljon, som var stationeret. Deres opgave var jo at sikre, at der ikke var krigshandlinger. Dybest set, at de andre internationale, som jo er ubevæbnede, i hvert fald for politiets del, at vi kan komme til at arbejde nogenlunde i fred og nogenlunde sikkerhed. Militæret havde sikkerhedsopgaven, og vi havde så opgaven at prøve at udvikle samfundet. Og det var jo spændende, fordi der var jo en dyb kløft af kulturforskel. De russiske militærfolk, vi omgik os ikke så meget privat med dem, men tjenestene havde vi en del med dem at gøre selvfølgelig, fordi de skulle jo dels sikre, at det var forsvarligt for os at bære os rundt, og nogle gange, hvis vi skulle ind nogle steder, hvor vi vidste, at det kunne være risikabelt, så i hvert fald principielt, så skulle de ledsage os og sikre os, at ikke det skete noget. Det var så ikke altid, de lige følte, at de ville med ind. Nogle gange, fordi de syntes, det var for farligt. Og nogle gange, fordi at de var jo dybt involveret i bordeldrift og kriminalitet og menneskesmugling og prostitution og sådan noget. Så det var ikke altid, russerne var interesseret i at komme med i stedet, hvor vi gerne ville hen og kigge. Du kan simpelthen sidde og sige, at det russiske forsvar var involveret i menneskesmugling og bordeldrift. Jeg har flere eksempler på det, men jeg kan da huske på et tidspunkt, hvor der var en politichef, og den næstkommandant i den russiske bataljon, de kom i duel med skydevåben på en bar, hvor den russiske næstkommandant blev såret i benet. Og det var, fordi de var uenige om, hvem der skulle stå for bordeldriften et bestemt sted. Vi indrapporterede det, selvfølgelig. Og så blev det jo en brik i det store politiske spil, og var jo sådan set ude af vores hænder. Og så måtte vi jo prøve at navigere inden for det muliges kunst. Det har altid været sådan, at vi bor i det samfund, vi arbejder i. Og det er faktisk praktisk, når det er den lokale mentalitet, dybest set, som man er kommet for at ændre. Og det er jo mange flotte ord, men de skal være demokratisk indstillet. De skal være indstillet på, at politiet også skal følge lovens bogstav, og at lovens bogstav skal gælde lige for alle borgerne, uanset om det er borgmesteren i byen, eller om det er kulgraveren. Og selvfølgelig laver vi nogle praktiske ting. Vi laver nogle kontrolsystemer. Nogle gange bliver der oprettet klagenævn. Vi giver undervisning i, hvordan man skal opføre sig i menneskerettigheder osv. Men hvis der er nogle af de her ting, der skal lykkes, så skal man skubbe til mentaliteten hos de her mennesker også. Fordi typisk har de jo alle sammen levet i generationer i nogle systemer, hvor det har været naturligt, at man har gjort forskel på folk. Og det har været naturligt, at hvis man skulle tale med en mand, som var mistænkt for forbrydelse, og man ikke kunne finde ham, ja, så tog man konen eller hans børn og satte i fængsel, og så lod man det sive i lokalmiljøet, at indtil han kom og meldte sig, så kunne hans 8-årige barn få lov til at sidde i fængsel og vente på det. De har været vant til korruption igennem generationer, altså i Ukraine for eksempel, var det jo en helt anerkendt del af samfundsstrukturen, der var korruption, og alle gjorde det. Hvis en mand skulle have sit barn til lægen, så skulle lægen måske have en 100-kroneseddel for at lave en særlig undersøgelse. Og faren han var politimand, så for at han kunne få den 100-kroneseddel, så var han nødt til at stoppe en bil ude på gaden og sige, at han havde kørt for stærkt. Og så fik han så den 100-kroneseddel. Og ham, der var stoppet, han var byrådsmedlem og sad og gav byggetilladelse. Så næste gang han skulle give en byggetilladelse, så skulle han jo have tabet hjem. Og så tog han 500 kroner ekstra for det. Altså i Ukraine for eksempel, der var det jo årtiers kommunistisk styre, hvor hele samfundsstrukturen og lovgivningen var designet til at fremme og muliggøre korruption. Man skal indsprøjte sig selv med umådelige mængder af tålmodighed. Og man skal erkende, at man er kun et lille bitte hjul i en kæmpe maskine, og at man ikke altid kan se resultatet. Når man rejser, er det ikke sikkert, at man kan se, det har jeg gjort. Men man ved bare, at jamen, så kommer der en anden en, der arbejder videre, og når der er tre, der har været der i halvanden år, så har det måske rykket sig en takt på tandhjulet.